Ej, gutter, er I klar til at starte på SMP'en? Åh. Oh. Oh. Der var ingen af dem, der svarede. Som du nu hørte rigtigt, det er, at ingen af dem svarede. Hvilket vi godt, som vi alle sammen nok godt kan se, er et problem. Men den super fantastiske seje backup plan, det bliver, at vi ikke kommer til at lave en SMP. Eller ikke lige forløbet, fordi der ikke er nogen at lave SMP med. Men hvis I har nogle forslag til idéer, så må I meget gerne skrive det på den her video. Fordi at jeg er ved at gå tabt i idéer til videoer. Men jeg har jo stadigvæk nogen. Men efter det, så har jeg ikke særlig mange tilbage. Så derfor har jeg brug for jeres hjælp. Så hvis du har en idé, med glæde skriv den ned. Jeg vil blive så super glad for det. Så ses vi da bare i næste video. Hej hej.